Det er også mig en stor fornøjelse at byde alle velkommen til endnu en skelsættende begivenhed i LaLandias historie. Med åbningen af det nye store udendørs poolområde har LaLandia på ny bevis, at virksomheden er i stand til at sætte handling bag ordene og ambitionen om at vedblive med at være Nordens førende feriested, når det handler om at tiltrække og tilgodese blandt andet børnefamilier. Om sommeren får gæsterne nu en unik mulighed for at nyde solens stråler, mens de bader i bassinerne eller slapper af ved poolkanten. Skal der action på, er den næsten 100 meter lange White River rutsjebane en oplagt mulighed. Vi har fundet frem til en løsning, der betyder, at bassinerne året rundt alene vil blive opvarmet ved hjælp af overskudsvarmen fra den indendørs skøjtebane. Det betyder, at LaLandia har skabt en ny helårsoplevelse, i det bassinerne også om vinteren vil være tilgængelige. Tænk at sidde i vintermånederne i et opvarmet spa-pool, mens sneen daler ned omkring. Det bliver en speciel oplevelse, der måske henleder tankerne på Island. Men det bliver Lollands helt egen blå lagune, skabt i LaLandias rammer. Med dette område har gæsterne fået endnu flere kvadratmeter og aktivitetsmuligheder. Inden og udendørsområderne giver vi et nyt fælles navn, nemlig LaLandia Aquadome. Vi vil også fremadrettet gøre vores bedste for at udvikle og skabe de mest attraktive rammer for familieferie i Norden. I det i dette er vi stolte af at kunne præsentere allerede i dag i det vores nye bassiner udstyret med et unikt vandtrækningssystem, der vil sætte nye standarder. Til slut vil jeg informere om, at jeg har glemt mine badeshorts, så min planlagt tur gennem rutsjebanen bliver jeres øjne og kameralinser derfor skånet for. I stedet for vil jeg klippe snoren officielt erklære det udendørs poolområde og dermed LaLandia Aquadome for åbnet.